Den 25. maj stemmer vi til Europaparlamentsvalget. Vi skal sammen med de andre europæere vælge 751 medlemmer til Europaparlamentet. Det er vigtigt, hvilken sammensætning Europaparlamentet får. De har i dag rigtig stor indflydelse på den lovgivning, der kommer fra Bruxelles. Vi ved, at yderfløjene vil blive styrket rundt om i de europæiske lande. Det er sådan, at yderfløjene i Europaparlamentet ikke har meget indflydelse, fordi de ikke kan være enige om, hvilken vej de vil gå. Således vil de franske nationalister en helt anden vej end de britiske nationalister. Derfor er det vigtigt, at vi samles i midten, og at vi kan lave kompromiser blandt de store centrale partigrupper. For Danmark er det derfor vigtigt, at vi får så mange medlemmer ind i de grupper, der rent faktisk er med til at lave kompromiserne i Europaparlamentet. Hvis vi ikke sidder derinde, så vil danske interesser og danske enkeltsager fremadrettet få det sværere. Derfor skal vi, når vi går ned og stemmer den 25. maj, klart overveje, om vi vil søge indflydelsen der, hvor indflydelsen er, eller om vi vil ud på yderfløjene, hvor vi desværre ikke kan få den indflydelse, som får betydning for vores hverdag, for vores virksomheders hverdag og for din dagligdag.